Da jeg ikke selv kan prale af at have en kreativ sans, vælger jeg at trække idéudviklere hos reklamebureauet Crossmind, Martin H. Christensen, gennem Vejles gader i regn og blæst. Han har aldrig selv designet en valgplakat, men han har gode bud på, hvad en fængende plakat er. Den første valgplakat, vi støder på, er Socialdemokraternes røde plakat med Anne-Katrine Brorsens ansigt. Jeg spørger den kreative idéudvikler, hvad han synes om plakaten. Jamen, som valgplakat, så synes jeg jo, at det er en fin plakat. Altså, der er et godt billede. Hun ser tillidsvækkende ud, og man har formået at holde den røde farve ret tydelig, og så også partibogstavet. Så det er ret tydeligt for mig at afkode, hvad det er, hvilket parti hun repræsenterer. Og jeg vil igen have muligheden for at genkende hende, hvis jeg ser hende i en debat, i en avis, et eller andet sted. Hvad synes du, sådan en valgplakat skal indeholde? Jeg tænker for eksempel på, det kunne da være meget sjovt, hvis det er, at hun vender, Anne-Katrine Brorsen her, hun vender ansigtet med siden til, bare for, måske man kun kan se det ene øje eller noget, for at gøre det anderledes. Jo, men igen, så vil du have svært ved at genkende hende, hvis du ser hende enten på gaden, eller hvis hun skulle være så heldig at komme i fjernsyn, eller hvis du ser hende for eksempel på Facebook, så er det vigtigt, at man egentlig kan genkende personen, og det gør du ved at se hele ansigtet. Nu ved jeg ofte, at i reklamebranchen, der slår man meget på, at det skal være en meget original idé, fordi så sælger den bedst. De her, de er på ingen måde originale. Så sælger den overhovedet? Nej, det tror jeg ikke, den gør. Altså, valgplakater, det er et støttemedie. Altså, det er noget, men det er en del af hele pakken. Som jeg siger, hvis man skal være utraditionel eller noget, så skal man gøre det, hvor man har noget mere tid end på en valgplakat. En valgplakats eneste formål, det er at vise personen og vise partiet, og så ellers minde os om, at vi skal huske at komme hen og stemme. Vi går videre gennem gaderne og støder på Venstres valgplakat med Ellen Trane Nørby. Her står det neon-orange V i venstre hjørne i god kontrast til de marineblå bogstaver under Ellen Trane Nørbys ansigt. Hvad synes du om den valgplakat her? Jamen altså, den opfylder jo nogle af de samme kriterier, som vi snakker om før med Socialdemokraternes plakat. Men altså valgt at køre skriften i positiv, og det er jo for at gøre den let at læse. Altså, den er blå på hvid bund, fordi Venstre har jo gjort meget ud af at gøre den blå til deres farve. Og så har de også brugt meget krudt på at få det her karakteristiske V-brandet. Og det gør de jo fint her med den orange, som skærer godt i øjnene. Fra en plakat med et genkendeligt V går vi videre til SF's plakat med Karina Lorentzen, som har et mikroskopisk lille rødt logo i højre side. Jamen altså, som udgangspunkt, så synes jeg jo, at den opfylder nogle af de der betingelser, som vi har snakket om. Men jeg synes også, at som du selv er inde på, at SF, det står med meget småt. Og der har jeg jo i hvert fald prioriteret anderledes, hvis det er mig, der skulle lave den plakat. Altså, fordi at det er vigtigt at vide, hvem personen er, hvad personen hedder, altså hvordan personen ser ud, hvad hun hedder. Og så også, hvilket parti hun repræsenterer. Og det kan være lidt svært at afkode, når man kommer kørende eller gående forbi. Altså gående forbi, der kan man selvfølgelig se det, men når kommer du kørende forbi, eller ikke lige har fokus på plakaten sådan 100%, jamen så er det svært at afkode, at det er en SF'er. Hvad ville du så have gjort i stedet for? Jeg ville i hvert fald have gjort SF større, helt klart. Hvis du nu fik til opgave, at du skulle lave en valgplakat, hvordan skulle den så se ud? Altså når vi snakker de her traditionelle valgplakater, så vil jeg nok være forholdsvis kedelig, hvis man stiller med reklameøjen. Fordi igen, så mener jeg, at hvis man skal sælge en kandidat, jamen, så er det vigtigt at vise kandidaten. Det er vigtigt at vise bogstavet for at vise, jamen, hvad er det for nogle holdninger, man kan forvente af den her person. Og så selvfølgelig navnet. Og alt andet vil næsten virke som støj, medmindre man har et eller andet ultrakort genial slogan, man kan sætte på, men det skal virkelig være kort, fordi man skal ikke, på de her valgplakater, der har man så få sekunder i det, man enten kører forbi, går forbi, eller noget, hvor man koncentrerer sig om plakaten, at for at afkode, hvem det er og hvilket parti det er, så skal der ikke ret meget mere ind over støje på de her valgplakater.